Det er sådan, at når vi snakker omkring at skulle have et kærlighed og kærlighed til vores imamer, så uden tvivl, så den vigtigste fordel ved at skulle have kærlighed til vores 12 imamer, det er, at vi begynder at få nogle træk fra dem. At vi begynder at ligne dem. Det er en af de vigtigste fordele ved den kærlighed, som vi har til imamerne. Det er sådan, at vi kan aldrig nogensinde blive som dem. Men det er heller ikke selve formålet, og det er heller ikke det, som de forventer for os, at vi bliver som dem. Men som minimum, det vi gør, og vi kan gøre, det er, at vi bevæger os langsomt hen imod at skulle blive som dem, eller få nogle træk for deres eksistens, eller måden de opfører sig på, eller måden de er på, måden de leder deres liv på, og praktiserer deres religion på. Og det er en af de vigtigste fordele ved at skulle have kærlighed. En kærlighed, uden at man rent faktisk får nogle træk for et andet menneske, det er en falsk form for kærlighed. En korrekt form for kærlighed, det er, at man begynder at adoptere nogle træk for den, som man påstår at skulle elske. Og når vi snakker omkring Imam Ridha salam, og generelt imamerne, så er selve formålet med at have den her kærlighed at få de her træk. Vi ser igennem historien, der har været en hel masse unge mennesker. Det de gjorde, det var, at de tog ved lære af Sayyid al-Shuhada, Imam Hussein alayhi salam, tog ved lære af hans budskab. Og hvad gjorde de? De alle sammen fik et træk, eller bevægede sig hen imod at skulle blive som Imam Hussein alayhi salam, var klar til at skulle ofre deres værtslige interesser for et større formål, der gjorde, at de gik i døden for at skulle forsvare deres overbevisninger, forsvare deres folk, forsvare deres land, hvilket endte med det, vi kender som den islamiske modstandsbevægelse i dag. Alle sammen mennesker, der har bygget deres principper på hvad? Fordi de har ønsket, se, de her mennesker, det er ikke fordi, de er ligesom Imam Hussein alayhi salam, nej, de har bevæget sig hen imod at skulle blive og få nogle træk fra Imam Hussein alayhi salam. Og det har de så fået, og det har de været succesfulde med at skulle få. Allah subhanahu wa ta'ala, han har så givet dem en hel masse former for sejre, og han har velsignet dem en hel masse former for velsignelser. Hvis man skulle snakke omkring kvinder for eksempel, håber den mindste lektion, en kvinde kan få fra Fatima al-Zahra salamu alayha, det mindste, som minimum, det er hijab for eksempel. For ikke at snakke omkring, at hun forsvarede wilaya og hendes mands lederskab, og Allah subhanahu wa ta'ala, han skulle være autoriteten, og det er hans lov, der skulle gøre sig gældende på jorden. Det er en af de største former for lektioner, som vi kan få. Så det er klart og tydeligt, at når det er, vi ønsker at få en kærlighed til Ahlul Bayt, så skal fordelen, og det vi skal være efter, det er at skulle få nogle træk fra Ahlul Bayt. Hvad har det med Imam Ridha alayhi salam at gøre? Hvis det er, at vi skulle tage en utrolig vigtig lektion fra Imam Ridha alayhi salam, en vigtig lektion fra Imam Ridha alayhi salam, en egenskab fra hans liv, og tage den til os, efter den kærlighed, vi har bygget til ham, efter det forhold og tilknytning, vi har til Imam Ridha alayhi salam, hvilken vigtigste lektion fra hans liv kan vi tage til os? Det vi kommer til at snakke omkring i dag, det er den vigtigste lektion, vi kan lære fra Imam Ridha alayhi salams liv. Fordi som sagt, vores kærlighed, uden at skulle tage noget, få nogle træk fra vores imamer, det er en kærlighed, som er ubegrundet. Det er en kærlighed, som i realiteten ikke rigtig kan bruges til noget. Fordi kærlighed skal føre til, at man får nogle træk. Det er selve formålet med at skulle danne sig den her tilknytning. Så hvad er den vigtigste lektion? Den vigtigste lektion, som vi kommer til at snakke omkring, det er en af de egenskaber, som Imam Ridha alayhi salam, han besad. Og når det er, vi snakker omkring at skulle have den her egenskab, så er det vigtigt, at vi forstår, at når vi indforstået med, at Imam Ridha alayhi salam, han havde den her egenskab, så er det også vigtigt, at vi får den implementeret. Ikke bare i vores forståelse af Imam Ridha alayhi salam, men i vores digte, i vores, jeg ved ikke, poesi, når det er, vi tager til ziyara, at vi altid i hu kommer lige præcis, lige specifikt den her egenskab, som værende den enestående egenskab, den enestående lektion, som vi lærer fra Imam Ridha alayhi salam, som vi ikke lærer fra de resterende imamer. Er det fordi de resterende imamer ikke havde den her egenskab? Nej, men omstændighederne gjorde sig ikke gældende på samme måde som Imam Ridha alayhi salam. De havde ikke muligheden for det, for at sige det på den her måde. Omstændighederne gjorde sig ikke gældende. Og ikke fordi de ikke havde selve egenskaben, men Imam Ridha alayhi salam, han havde chancen for at skulle give den her egenskab til kende. Hvilket gør, at han adskiller sig fra de øvrige 12 imamer lige i forhold til den her egenskab, som vi kommer til at snakke en smule omkring. Så hvad er det præcis? Jeg kommer til at læse bidder op fra Imam Ridha alayhi salams liv. 2-3 forskellige hændelser kommer jeg til at læse op. Og så sammenligner vi her i dag, inshallah. Sammen, så sammenligner vi de to former for hændelser, og så ser vi på, hvilken der rent faktisk er vigtigst, og hvad man burde give en større vigtighed. Fordi når det er, vi snakker omkring Imam Ridha alayhi salam, så er der mange, der beskriver ham som værende rauf, medfølende. En person, som er barmhjertig. Og når det er, vi tager til ziyara for eksempel, når det er, vi har fået kendskab til Imam Ridha alayhi salam, det er som imamen, der er været barmhjertig.
Og det er ikke fordi, jeg har kritik til Imam Rida alayhi salam, han er barmhjertig. Eller kritik til, at han er medfølende. Men er det virkelig en unik egenskab, som Imam Rida havde, som ingen andre af de andre imamer havde? Og ikke gav til kende på noget som helst tidspunkt? Er det noget, som er enestående og unikt lige i forhold til Imam Rida alayhi salam, at han var medfølende? Har vi ikke andre historier fra de forskellige imamer omkring, hvor medfølende og barmhjertige de var? Var det ikke Imam Hussein alayhi salam, der fik på et tidspunkt, så han en ung slave inden, hun kom ind til ham med en blomst. Hun gav Imam Hussein alayhi salam blomsten i hånden. Imam Hussein alayhi salam gik over til hendes slavemester og købte hende fri med det samme. Hans ledsager sagde, hvad laver du? Det var bare en lille blomst, hun gav dig. Hun fandt en blomst på vej, så plukkede hun den og gav dig den. Så siger han, vi er halal bedrene, Imam Hussein, vi besvarer godhed på bedste vis. Så er det fordi, vi ikke har de her historier for de resterende imamer? Jo. Imam Hussein, Imam Hassan alayhi salam. Har vi ikke de her historier fra Imam Hassan? Hvor mange historier kender ikke fra Imam Hassan alayhi salams liv, hvor han udviser medfølelse, hvor han udviser barmhjertighed over for andre mennesker? Manden kom fra Syrien, han sviner Imam Hassan alayhi salam til. Snakker utrolig grimt til Imam Hassan, den her person. Grundet den had, han havde til Imam Hassans far, Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Han sviner ham til, snakker grimt til ham. Det første Imam Hassan alayhi salam, han fortæller ham, han siger til ham, du er på vej til Hajj, er du ikke? Jo. Han siger, har du brug for klæder? Har du brug for husly? Har du penge nok til at skulle fuldføre rejsen? Det første han gør, det er at spørge omkring, om han rent faktisk kan klare sig, spørge om husly, medfølelse, barmhjertighed. Hey, alle de resterende 11 imamers historie er fyldt med historier omkring barmhjertighed. Imam Sajjad alayhi salam, på et tidspunkt så kalder han på sin hushjælp. Han kalder på ham op til flere gange, hans hushjælp, han svarer ham ikke. Så Imam Sajjad alayhi salam, han går hen, og så ser han hans hushjælp, han, personen der hjælper ham i hjemmet, han sidder bag døren. Så siger han til ham, du ved, hørte du mig ikke? Jeg kaldte på dig flere gange, jeg havde brug for din hjælp. Så kigger han på Imam Sajjad alayhi salam, på frækkeste vis, mest flabet måde, så kigger han på ham og siger, jo, men jeg er ikke bange for dig. Imam Sajjad alayhi salam, han går ind ved siden af det andet rum, han går i sujud, så siger han tak. Allah subhanahu wa ta'ala, jeg er taknemmelig for, at du ikke har skabt et frygt i hjertet hos din tilbeder for Imam Sajjad alayhi salam, for Zain al-Abidin alayhi salam. Så den her udtryk, måden de havde medfølelse for andre mennesker på barmhjertighed, vi har utrolig mange beretninger fra de resterende imamer, så det er ikke noget, der er enestående i forhold til Imam Reda alayhi salam. Og hvor er det, vi rent faktisk har det her med, at vi kalder Imam Reda alayhi salam for den barmhjertige imam? Hvor historien den kommer fra? Prøv at se, jeg er ikke imod det. Imam Reda alayhi salam er ligesom lige på lige fod med de andre imamer, han er også barmhjertig. Men når det er, at vi skal lære en lektion fra vores imamer, så lad os i det mindste tage en lektion til os, som er enestående, som er unik i forhold til den specifikke imam, som vi har med at gøre. Hvor er det, vi har forstået Imam Reda alayhi salam, han var barmhjertig fra? Hvor kommer den her fra? Det kommer fra en historie. På et tidspunkt var han i det her offentlige bad, det her hedder hammam. På et tidspunkt befandt han sig der, så var der en person, der kastede sæben over til Imam Reda alayhi salam. Han kendte ham ikke, han vidste ikke, hvem det var. Vi vil se det som fornærmende. Men den her person, han vidste ikke, hvem Imam Reda alayhi salam var. Så kaster han sæben over til ham og siger til ham, jalla, bismillah, skrub min ryg. Imam, uden at sige noget som helst, så han vasker den her person, skrubber hans ryg, uden at sige noget som helst. Efter det, så er det blevet kendt, at Imam Reda alayhi salam, han er barmhjertig, han har medfølelse. Han siger ikke noget. Han er ydmyg. Og er det ikke sørgeligt, hvis det er, at der findes en hændelse, som er meget større end den her hændelse, at vi fokuserer og zoomer ind på en egenskab, grundet den her hændelse, det vil sige et eller andet sted i hjørnet, vi finder en beretning omkring Imam Reda alayhi salam, han sagde, ja, det er rigtigt, Imam Reda, han er barmhjertig, jeg benægter det ikke, og det er ikke dårligt, han er barmhjertig. Inshallah, hans barmhjertighed også kommer til at omfavne os, men det er sørgeligt, at vi kun lærer det, som er den eneste lektion, hvis der er rigtig, rigtig meget at skulle se på Imam Reda alayhi salams liv. Så det er ikke, fordi jeg kritiserer den her egenskab. Men lad os også kigge på andre egenskaber. Der er også andre egenskaber, for eksempel, i forhold til Imam Reda alayhi salam, som man også beskriver som værende enestående. En af de begreber, eller en af de titler, som Imam Reda alayhi salam har fået igennem historien, det er Alim Ali Muhammad, sallallahu alayhi wa alayhi. Det er, at han er lært fra Ali Muhammad, det vil sige fra Muhammad, profeten, sallallahu alayhi wa alayhi slægt. Er det fordi de andre imamer ikke var lært? Er det noget, der er unikt? Tværtimod, en af de første egenskaber, som alle imamerne havde uden undtagelse, det var, at de var viden. De havde viden, og de var lærte. Imam Jafar al-Sadiq alayhi salam, i modsætning til Imam Reda alayhi salam, så havde han mange flere elever. Så hvorfor er det præcis, at det er sådan en her titel, vi genkender ham med? Så det, vi ønsker at snakke omkring i aften, det er noget, som udelukkende er forbeholdt Imam Reda alayhi salam. Ikke fordi de resterende imamer ikke havde den her egenskab,
Men deres liv, igennem deres levetid, så fik de ikke muligheden for at lade den her egenskab give sig til kende. På lige fod med Imam Reza alayhi salam, han fik muligheden for at lade den give sig til kende. Og det er det, vi ønsker at skulle snakke med om i dag. Så den bedste og mest exceptionelle lektion, vi kan lære for Imam Reza alayhi salam, det er ikke, at for eksempel, at man tager til Imam Reza alayhi salam, så siger man, jeg tager ind for at lave ziyarah, med inshallah, med håb om, at jeg kommer til at bede til tiden som Imam Reza alayhi salam. Håb at bede til tiden, det er en positiv ting, men det er ikke noget, det er noget, alle imamerne gjorde. Det er noget, ulama, mange lærte også gjorde for den sags skyld. Men det er ikke noget, der udelukkende er forbeholdt en specifik imam. Det er ikke noget, der udelukkende er unikt for Imam Reza alayhi salam. Ja, det er rigtigt, det er en god lektion, du kan tage fra Imam Reza alayhi salam. Men det er ikke en speciel lektion, du kan tage. En af de lektioner, som virkelig skiller sig ud fra de resterende lektioner. Så den beretning, jeg kommer til at tage udgangspunkt i forhold til, om hvorvidt den er sand eller ej, det er der ikke nogen, der tvivler på overhovedet. I forhold til beretningen, alle lærte, de mener, den er sand. I forhold til, om du kan finde noget andet, der på lige fod er så exceptionelt, er så enestående, er så unik som den her beretning i forhold til den egenskab, som Imam Reza alayhi salam, han viser, det her udfordring, den kommer. Vi har ikke særlig meget tid til maghrib, så det jeg kommer til at gøre, inshallah, jeg kommer til at fortælle jer, hvad jeg er kommet frem til af resultater, så gå selv hen og undersøg, om I kan finde noget andet fra Imam Reza alayhi salams liv, der på lige fod med den her beretning. Den her beretning, hvad er det for en beretning? Det er en beretning, der på arabisk kaldes for Selsilatul Dhahab. Selsilatul Dhahab, det betyder den gyldne kæde. Jeg skal nok komme en smule på selve beretningen, men selve hadithen, hvad skete der? Helt specifikt selve hændelsen. Det var sådan, at Imam Reza alayhi salam på et tidspunkt, så var han på vej til Khorasan, fra Medina til Khorasan. Det var Ma'mun, den Bani Abbas' kalif, han ville gerne have, at Imam Reza alayhi salam, han kom til Khorasan. På vejen derhen, hvad sker der? Så bliver han stoppet på et tidspunkt. Et utroligt stort publikum lytter til, hvad Imam Reza alayhi salam har tænkt sig at sige. Og i forhold til det her publikum der var ikke en eneste imam igennem hele historien, som har haft lige så stort et publikum at skulle snakke til. Jo, Imam Hussein måske, alayhi salam. Men det var til hans fjender, og I så selv, hvad resultatet blev, da det var, han snakkede til de her mennesker. Om de rent faktisk lyttede til, hvad det var, han havde at skulle sige. Eller andre mennesker, jo, for eksempel Imam Hassan, alayhi salam, da han snakkede til sin egen herre. Men de endte også med at skulle forråde ham. Eller Imam Ali alayhi salam for den sags skyld. Men du finder ikke på noget tidspunkt, at en imam har snakket så klart og tydeligt, så åbenlyst til en befolkning, så stort et publikum, flere tusind mennesker. Og de her flere tusind mennesker, ikke nok med, at det var mennesker, som ikke var enige med Imam Reza alayhi salam. De så ham engang. Jo, de elsker ham som værende en for profetens afkom, en for profetens slægt. Men de så ham ikke som værende en imam. De troede ikke på ham som værende en imam. De havde ikke akider på, at han var imam. Med andre ord, det var mennesker, som var imod overbevisningen omkring, at Imam Reza alayhi salam, han skulle forestille at være en imam. Det var de her mennesker. Så til så stort et publikum, hvad var det så, han sagde? Den her selvsættet, dhahab, det betyder den gyldne kæde. Den gyldne kæde, ved du hvad det vil sige, den gyldne kæde? Det vil sige, at den, som han beretter fra, alle sammen med ma'asumin. Det vil sige Imam Reza alayhi salam fra hans far, Imam Kadhim alayhi salam. Imam Kadhim alayhi salam fra hans far, Imam Ja'far al-Sadiq. Imam Ja'far al-Sadiq fra Imam Baqir, helt op til profeten. Og da det kommer op til profeten, det vil sige, alle beretter, de er fejlfri, det er ma'asumin, som står i beretningskæden. Det vil sige, fra profeten til Imam Reza alayhi salam. Alle sammen det er ma'asumin, hele vejen igennem beretterkæden. Det er derfor, man kalder den gyldne kæde. Hvem er det, der beretter? Det er profeten, sallallahu alaihi wa ta'ala, der beretter noget fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det vil sige, det er en hadith af Qudsi, hvor de citerer Allah subhanahu wa ta'ala. Hvad er det præcis, de siger i den her beretning? De siger, قال الله تعالى لا إله إلا الله حسني فمن دخل حسني أمن من عذابي. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at la ilaha illallah, at der er ingen andre, der er værd at skulle blive tilbedt ud over Allah subhanahu wa ta'ala, at skulle sige det og tro på det og følge det. Det er en fæstning. Hvem end der træder ind i den her fæstning, de vil være beskyttet for Allah subhanahu wa ta'ala straf. De vil aldrig nogensinde blive straffet. Det var det, Imam Reza alayhi salam, han sagde. Til hvem var det præcis, Imam Reza, han sagde det her til? Til tusinder af mennesker. Tusinder af mennesker på vej til Khorasan. Mennesker, der ikke delte samme overbevisning som ham selv. Mennesker, der ikke delte samme overbevisning. En mulighed og en enestående mulighed, der aldrig nogensinde er kommet for en anden imam. Og det eneste, han fortæller dem, det er noget, som er hvad? De i forvejen vidste.
Med andre ord, hvis jeg skulle forklare sig, eller sige det med egne ord, Imam Reza a.s. i realiteten, han har ikke fortalt dem noget som helst. En enestående mulighed, tusinde mennesker foran næsen på dig, du kunne have sagt så mange ting, og du fortæller noget, de allerede fra profetens tid accepterede, at der findes en Gud. Håb, de forstår det, de er alle sammen muslimer. I flere generationer, de har været muslimer nu. Var der ikke vigtige ting at skulle snakke omkring? Men det er det, Imam Reza a.s. siger. Med andre ord, han siger, fortæller dem ingenting. Og selv de her mennesker, de blev chokeret. Hvad gjorde Imam Reza a.s. lige efterfølgende? Så sætter han gardinet for, fortæller karavanen, vi fortsætter. De her mennesker, de blev dobbelt så chokeret. De siger, hvad der skete? Prøv at se her, ved du hvad det svarer til? Det svarer til for eksempel, jeg kommer og fortæller jer. Jeg tager med som en karavan, for eksempel, vi tager ind og laver ziyarah hos Imam Reza. Vi sidder i haram Imam Reza a.s. Lige hvor han er begravet, så fortæller jeg, at lave ziyarah hos Imam Reza, der er belønning i det. Farvel og tak. Firmaen eller salam alaikum. I alle sammen vil kigge på hinanden og tænke, hvad skete der lige der? Fortæl os noget, vi ikke ved. Vi er kommet hele vejen, vi ved det godt. Vi ved godt, der er belønning i det her. Du behøver ikke at fortælle os. Har du studeret så mange år i Hausat for at skulle fortælle os, der er belønning i at skulle lave ziyarah hos Imam Reza a.s. og så farvel og tak. Alle de var chokerede, de kigger på Imam Reza a.s. De tænker, hvad skete der? De stopper Imam Reza a.s. De siger, hey, 2 sekunder. Først og fremmest, du har ikke sagt noget. Du siger ingenting. Du er på vej væk. Og så ikke nok med, du er på vej væk. Vi vil gerne lige snakke med dig. Spørgsmål, svar. Vi har ikke set dig før, vi har hørt om dig. Og så snakker du så kort til os. Ikke nok med, du snakker kort til os. Du fortæller os noget, vi i forvejen vidste. Du har ikke engang givet os nogle nye informationer. Imam Reza a.s. sagde, nej, karavanen fortsætter. Der går lidt tid, folk de var dobbelt så chokeret. Imam Reza a.s., hvad gør han? Han stopper karavanen op igen. Så tager han gardinet fra igen. I det han tager gardinet fra, så siger han, nå ja, forresten. Prøv at tænk, alle de her mennesker, prøv at se hvor meget opmærksomhed, hvor meget han har fanget deres opmærksomhed. Se, når jeg vil sige, at Imam Reza a.s. har fanget deres opmærksomhed, ved at skulle udføre den her handling, de handlinger, som han udfører, så er det ikke bare for at fortælle det publikum, at det jeg kommer til at sige nu, det er utrolig vigtigt. Men det er også for at give et budskab til resten af menneskeheden igennem hele historien. I forstod, at Imam Reza a.s., han var barmhjertig i Hammam, da der var, han skrubbede en persons ryg. Men når han udfører de her handlinger, og chokerer så tusinder af mennesker ude i ørken, er det så ikke værd at skulle kigge på og så tænke, Imam Reza a.s., han fortæller os selv her, se på den her del af mit liv. Den her del af mit liv, det her, det jeg prøver at fortælle jer noget vigtigt. Imam Reza a.s., vi har skulle skrubbe en anden persons ryg, har ikke fortalt os, jamen det her aspekt af mit liv, og det er det, I skal lære, som den eneste lektion, se bort for alt andet. Hvis det er virkelig måden, vi forstår Imam Reza a.s. på, hvad med den her hændelse? I hvert fald, han sagde ingenting, han fortsætter, han stopper op, igen for anden gang. I det, han stopper op for anden gang, hvad er det præcis, han siger? Så fanger han alle så opmærksomhed, alle de kigger på Imam Reza a.s., de tænkte, det er mærkeligt. En mulighed, og det eneste, du siger, det er, la ilaha illallah, som vi allerede har accepteret, vi har forstået. Så efterfølgende sidder Imam Reza a.s., han siger en sætning, og det er det, der er emnet i dag. Det er det, der er emnet i her i aften. Og hvad er det? Han siger, bi shuruti her, wa ana min shuruti her. Han siger, med la ilaha illallah accepteres kun på én betingelse. Eller nogen, der er nogle betingelser for at skulle acceptere la ilaha illallah. Og han siger, jeg er en af de her betingelser. Jeg er en af de her betingelser. Lad mig fortælle med andre ord. Imam Reza a.s., ved du hvad han gjorde? Han snakkede imod alle de tusinde mennesker, der stod foran næsen på ham. Han snakkede imod alle deres overbevisninger. Alt det, hvad de hidtil havde troet på, snakkede han direkte imod. Så du fortæller os, at vores religion ikke er accepteret, medmindre vi accepterer dig som værende Guds repræsentant, han siger. Jeres religion, jeres vodou, ved du hvad det er? Det er vandplaskeri. I leger med vand. Det er ikke vodou. Folk de bliver fornærmet. Så nej, ved du hvad, lad dem tænke. Lad dem tænke over, hvad jeg lige fortalte dem. Og lad mig fortælle jer en ting. Vi er et resultat af det, at fordi folk de tænkte over det, som Imam Reza a.s. han sagde. Jeg skal nok forklare jer rent historisk, hvilken betydning det havde, Imam Reza a.s. han sagde det her. Prøv at forestille dig, Imam Reza a.s., prøv at se en modighed, han havde. Og du skal huske på, Mahmuds, hvad skal man sige, legemurder, de stod rundt om Imam Reza a.s. med sværet trukket.
De var klar til at skulle gøre det af med ham, men prøv at se modighed Imam Reza alayhi salam, han udviser foran tusinder af mennesker, stiller sig op, siger noget, som han ved, og ikke det mindste tager en hensyn for deres overbevisninger. Ikke det mindste tager en hensyn til deres overbevisninger. Prøv at sætte jeres kærlighed til Imam Reza alayhi salam til side, bare i få minutter, lad mig forklare jer noget. Se på det her som en journalist. En objektiv person, der står ved siden. Hvis der er en person, der kommer til dig og siger til dig, fortæller dig, ved du hvad, at du tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, det er ikke engang accepteret, medmindre du accepterer mig. Jeg er betingelsen for, at din tilbedelse til Allah subhanahu wa ta'ala bliver accepteret. Du skal adlyde mig, før din bønner, 5 obligatoriske bønner, din fasen, din rum, så hvad end du nu kan komme i tanke om, det er accepteret. Vil du ikke tænke, hold dig op, en oplæst person? Vil du ikke tænke, at den her person, han er, det har stedet ham til hovedet? Hvad er det, han sidder og siger til mig? Prøv at sætte din kærlighed til side. Vil du ikke tænke sådan her, hvis en person kommer og sagde det her til dig? Smid alle dine bønner ud, fordi du ikke accepterer mig som værende et Guds repræsentant. Vil du ikke tænke, at den her person holdt op, hvor han blev arrogant, eller hvor han hovmodig? Lad mig forklare jer, hvorfor det er, at Imam Reza alayhi salams handling er præcis i overensstemmelse med Koranen. På et tidspunkt så, en af vores lærere, på et tidspunkt, han ville gerne tage os med til et bjergeområde, hvor vi skulle sidde, og hvor der var noget koranlæsning, og så skulle vi sidde og forklare nogle af de her koranvers. Den her historie, den forklarer klart og tydeligt, hvorfor det er Imam Reza alayhi salam, hvorfor det han gjorde, ikke nok med, det var korrekt, det var fuldstændig overensstemmelse med Koranen. Hvad skete der? Det er vores lærer, han tager os med ud, vi sidder og snakker med ham, så tænker han, okay, fint, det er en lille forsamling, lad mig fortælle dem omkring de vers, som du ved, de ikke har lært så meget omkring, de her specielle vers, exceptionelle vers, der er i Koranen. 11 gange i Koranen, så Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner noget, så vi forstår, det ikke så specielt igen, men fordi, når jeg siger det specielt, så mener jeg, at vi desværre ikke bliver bekendt med det på lige fod med, vi bliver bekendt med de andre vers i den hellige Koran. Hvad er det, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger? Han siger, at hver eneste profet, hver eneste gang, de blev nedsendt til et folk, så ved du, hvad de sagde til folk, så sagde de, adlyd mig. Hvad sagde profeterne til befolkningen? Hver eneste profet, der blev nedsendt til en befolkning, de sagde hvad? Adlyd mig. فَتَّقُوا اللَّهُ وَعَطِيُونِ Frygt Allah subhanahu wa ta'ala, adlyd mig. Vores lærer, han tænkte, alhamdulillah, jeg kan, du ved, de her unge brødre her, jeg kan fortælle dem det, jeg kan være ærlig omkring, og skulle snakke omkring det her med, at det er kun Guds lov og regler, der gør sig gældende, uden vi bliver stemplet som værende salafist eller noget andet. Men iblandt nogle af brødrene, så var der en bror, han gad ikke at acceptere det. Han blev ved med at stille sig op og sige, hvad for noget? Profeten siger, I skal adlyde mig. Nej, profeten han siger, I skal adlyde Allah subhanahu wa ta'ala. Så siger han, ja, det er rigtigt, adlyde Allah, men også adlyde mig. Så siger han, nej, umuligt. Altså en profet, han kan da ikke kalde til sig selv. Det er modstridende med at skulle tilbyde Allah subhanahu wa ta'ala, at profeten kalder til sig selv. Den her person her, stakkels lærer, jeg troede, han havde taget nogle brødre med, der forstod det og kunne forstå koranverset. Så var der Rasmus modsat her, der konstant ville fortælle, nej, profeterne kalder ikke til sig selv, de kalder til Allah subhanahu wa ta'ala. Så min lærer, han svarede ham, han sagde, ja, det er rigtigt. Men at skulle adlyde profeterne er i overensstemmelse med det, som Gud han ønsker. Hvad er det, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا يُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ At vi har ikke nedsendt en profet, udover at de skal adlydes med Guds tilladelse. At de skal adlydes med Guds tilladelse. Lad mig sige noget åndssvagt her. Lad mig sige noget åndssvagt, som vi også ofte hører. Gid profeterne ikke blandet sig i politik. Gid profeterne slet ikke blandet sig i politiske affærer, og så afholdt sig for enhver form for politik. Hvorfor siger jeg det her, det er åndssvagt at skulle sige det her? Netop fordi, at Allah subhanahu wa ta'ala i den hellige Koran, hvad er det, han forklarer? Han siger, hvis det var, at profeterne de afholdt sig fra de her ting. Profeten Nuh, alayhi salam, en af de bedste eksempler, det er profeten Nuh. Hvad skete der? De sagde, Guds, Nuhs profet, eller Nuhs Gud, vi har ikke noget problem med ham. Nuhs akhlaq, vi har ikke noget problem med hans akhlaq. Han er en god person, han er troværdig. Yuridu an yatafaddalu alaykum. Allah, Nuh, han vil gerne være over jer. Han vil gerne have, hvad skal man sige, lederskab. Han vil gerne styre tingene. Det var deres eneste problem med Nuh alayhi salam. Når jeg siger, at det er åndssvagt at skulle sige det, at sige det her, så er det fordi, det er noget, vi hører ofte. At profeterne, de ikke skulle blande sig i politik. Og den her person, han blev ved med at sige, jamen, folk bliver jo sure jo. Hvis profeten Nuh alayhi salam går ned til et folk og siger, adlyd mig, så bliver folk fornærmet. I stedet for, så skulle han have sagt, adlyd Gud. Min lærer har forklaret ham det her præcist. Ved du hvad, det er rigtigt, hvad du siger. Folk bliver sure.
Men de tager fejl ved at skulle blive sure. Hvorfor, hvad er det, de bliver sure over helt præcist? Det rammer deres arrogance, det rammer deres hovmodighed. Hvad er det præcis? Det er stolthed. Han siger, de tager fejl ved at skulle blive sure. Og det er præcis det her problem. Han siger, mushrikin, når du kigger på profetens historie, det var præcis fordi profeten sagde, adlyd mig, at de ikke gad at acceptere hans kald. Fordi i politiske affærer, så er der konflikter. Jeg kan sidde her for eksempel, og så sidde og snakke omkring positive ting. Jeg kan sidde og lære, hvordan man laver bøn, udfører bønnen, hvordan man laver wudu, hvordan man udfører rusl, eller alle mulige andre ahkam. Der er ikke et eneste menneske, der vil blande sig eller sige til mig, sheikh, hvad er det, du sidder og snakker omkring? Min idé er at begynde at snakke imod politikere, eller blande mig i politiske emner. Så kommer der 20 forskellige mennesker op til mig, og så siger til mig efterfølgende, og giver mig nasiha, og giver mig rådgivning, siger til mig, sheikh, hvorfor er det, du blander dig for mig i politik? Lad være blandt dig for meget politik. Hvis du ikke vil høre omkring politik, hvorfor er du kommet til Mohammed a.s. martyrium? Du har fundet, kunne du ikke have fundet en person, som var mindre politisk end Mohammed a.s.? Kunne du ikke have fundet en imam, der ikke var lige så politisk som Mohammed a.s.? I stedet så burde du sige, jeg er kommet til Mohammed a.s. martyrium, og det eneste han sidder og snakker om på member, det er omkring, hvordan vi udfører vores bønner, hvor vigtig bønnen er. Han har spildt min tid. Han sagde ikke et eneste ord omkring politik, den her. Men hvor mange siger det her nu om dag? Hvor mange siger nu det her nu om dag? Imam Reda alayhi salam, han havde et publikum. Et publikum. En enestående mulighed for at skulle snakke med flere tusinde mennesker. En tale. Og det eneste han sagde, hvad var det? Beshurutiha wa ana min shurutiha. La ilaha illallah, det bliver accepteret med deres betingelser, og jeg er en af de her betingelser. Med andre ord, han gik ind og så udfordrede de mennesker, som magten, der havde hersket. Flere tusind mennesker, foran flere tusind mennesker, gjorde han det klart og tydeligt, at alle andre, de bartal, der er kun én wilaya, og det er Guds wilaya. Færdig arbejde, og jeg er Guds repræsentant. Så du fortæller os, at vores religion ikke er accepteret. Ja, jeg fortæller, at jeres religion ikke er accepteret. Prøv at forestille, hvor sure folk de rent faktisk må blive, eller hvor chokeret de blev, da Imam Reda Alayhi sagde det her. Han snakkede i 2 minutter, og det første minut brugte han til at skulle skabe opmærksomhed for den anden sætning, han havde tænkt sig at sige. Og hvad var det, I forkert på den? Hvis jeg kender Imam Reda Alayhi Salam, og hvis jeg skal lære en lektion, hvis jeg skal tage en lektion til mig fra Imam Reda alayhi salams liv, ved du hvad, hvilken lektion det er? Det er modighed. Den modighed Imam Reda alayhi salam han havde. Og når jeg siger modighed, modighed i at skulle sige sandheden, uanset hvor mange der er uenige omkring det. Uanset om det strider imod de holdninger, som er udbredt i samfundet. Ja, det er rigtigt. Vores imam han er også barmhjertig. Det er rigtigt, hvis en person kaster sæben på ham, så skal han nok skrubbe ens ryg. Det er han. Men kan du virkelig sammenligne det med Imam Reda alayhi salam, der stopper flere tusind mennesker op, snakker imod deres overbevisninger, på trods af, at han var omringet af svær? Den modighed, som Imam Reda alayhi salam, han udviste til at skulle sige sandheden, snakke imod så mange mennesker. Prøv at forestille jer det her. Helt alene i en ørken, flere tusind mennesker, der ikke accepterer dig som værende noget som helst, for den sags skyld. De elsker dig kun, fordi du er profetens afkom i den forstand, en lille form for kærlighed. Og du omringer mennesker, legemordere, der er klar til at skulle hugge hovedet og halsen over på dig. Og det første og det eneste, du siger til de her mennesker, det er, at I er forkert på den. Sig mig, er det ikke elskværdigt det her? Er det ikke en lektion, vi kan tage til os i modsætning til de andre ting? Ikke i modsætning, fordi han er også barmhjertig, han er også alle de andre ting. Men hvordan kan det være, at vi klistrer os op af de her andre ting, men vi glemmer lige præcis det her? Det er den vigtigste hændelse. Imam Reda alayhi salam fortæller os selv her, kig her, hvad jeg gør ved de her mennesker. Se, hvad det er, jeg siger. Han fortæller os 1400 år efter, peger på det her sted i hans eget liv. Det mest troværdige beretning, ikke nok med den mest troværdige beretning, han gør brug af i forhold til den gyldne kæde. Så er der også en hændelse, som du ser, der på noget som helst tidspunkt gjorde sig gældende for de andre imamer. Han sagde det, som Imam Ali a.s. ikke kunne fortælle folk grundet deres uvidenhed. Han sagde det, som Imam Hussein a.s. ikke kunne fortælle folk i Karbala grundet deres forurenede hjerter. Er det fordi de andre imamer ikke var modige og ikke sagde sandheden? Nej.
Det er ikke det, jeg sidder og siger. Men Imam Reza alayhi salam, han fik en enestående mulighed, og han gjorde brug af den på smukkeste vis. Fordi tiden ikke... De kunne ikke. Der var omstændigheder, der gjorde sig gældende på, så de ikke var i stand til at skulle udvise samme modighed som Imam Reza alayhi salam. Men Imam Reza alayhi salam, han gjorde det på smukkeste vis. Og det her, det er noget, der i forvejen har, hvad skal man sige, som Imam Reza alayhi salam, han tidligere har gjort. Før Ma'mun han kom på, det vil sige den her kalif, som der var på, så var det hans far Harun al-Rashid. Harun al-Rashid, han var en af de mest diktatoriske khulafa'er, der var for Bani Abbas. Det er en af de mest diktatoriske khulafa'er. Hvad var det præcis Imam Reza alayhi salam, han gjorde i hans tid? På et tidspunkt kommer der nogle ledsager over til Imam Reza alayhi salam og spørger ham. De siger til ham, ja imam, jeg har hørt, at du kalder til imama, det vil sige din egen lederskab, du kalder til det åbenlyst. Så ud fra den her beretning eller det her spørgsmål, så forstår vi også, at det har ikke været så udbredt, at de tidligere imamer, de har kaldt til det så åbenlyst, som Imam Reza alayhi salam, han begyndte at gøre. Prøv at se Imam Reza alayhi salam svar, og så fortæl mig, om det ikke er modighed. Harun al-Rashid, så sagde de til ham, nogle af Imam Reza alayhi salams ledsager siger til Imam Reza alayhi salam, pas på med at kalde til din egen lederskab så åbenlyst. Harun al-Rashid, hans svær drypper stadig med blod fra din fars. Det vil sige, det var Harun al-Rashid, der slog Imam Kadhim alayhi salam ihjel. Han blev forgiftet. Det er metafor. Metafor for, at han har lige slået din far ihjel. Pas på med at bare udtale dig så åbenlyst omkring, at du udfordrer ham på den her måde. Så kommer de også efter dig. Prøv at se, hvordan Imam Reza alayhi salam, han svarer sine folk. Han siger, I skal ikke være bange for noget som helst, for lad mig fortælle jer noget. På lige fod med profeten sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, at hvis Abu Lahab han fælder et hår på mit hoved, så er jeg ikke jeres profet. Så fortæller jeg også jer, at hvis Harun al-Rashid han fælder et hår på mit hoved, så er jeg ikke jeres imam. Frygt ikke. Bekæmp ham. Hvor finder du den her modighed hen? Så klart og tydeligt, han kalder til lederskab og udfordrer. De andre imamer var også modige. Men ikke så åbenlyst kaldte de til deres egen lederskab, kaldte de til selve konceptet omkring imamer, som Imam Reza alayhi salam har gjort. Og det er netop grundet de her beretninger, vi har, der er så unikke fra Imam Reza alayhi salam. Du ser, at alle de her forskellige afgreninger fra shiismen, for eksempel Zaidiya, Waqifiya, jeg ved ikke, Ismailiya, i Imam Reza alayhi salams tid, der stopper det. Efter Imam Reza alayhi salam ser du ikke andre grene. Han slog det sidste søm i kisten. Han slog det sidste søm i kisten, gjorde det klart for alle, grundet den modighed, han havde, og snakkede så åbenlyst og klart og tydeligt. Det er også derfor, du ser, at der var ikke flere forskellige afgreninger. Efter Imam Reza alayhi salam, alle shia'er, de 12 imamer. De tror på de 12 imamer. Du finder ikke beretninger så unikke fra Imam Reza alayhi salam, fra de resterende imamer. Fordi tiden var kommet til Imam Reza alayhi salam, på deres regning, det vil sige de tidligere imamers regning, skulle udvise den her modighed. Og det gjorde han også på smukkeste vis. En anden hændelse, vi også kan lære fra Imam Reza alayhi salam. Og den sidste ting, inshallah, som jeg lige nævner, hvis I reciterer en salawat ala Muhammad wa adni Muhammad. Den sidste lektion, vi også kan lære fra Imam Reza alayhi salams liv, også en meget vigtig lektion, det er, at på et tidspunkt så Ma'mun, han har hørt, at Harun al-Rashid, han var gået bort, han var død. Hans bror Amin i Baghdad, han har gjort oprør. Ma'mun, han hører det her. Og hvad gør han så? Han gør oprør, han slår sin bror Amin ihjel for at skulle tage sin fars plads. Det vil sige, han slår sin egen bror ihjel til formål for selv at skulle sidde på tronen, Ma'mun. Da han gør det her, så ønsker han skulle vinde hjerterne hos Ahlul Bayt alayhi wasallams følger. I det han ønsker at skulle vinde deres hjerter, hvad gør han? Så kalder han på Imam Reza alayhi salam fra Medina og siger til ham, jeg gør dig til stedfortræder efterfølgende. Det var et politisk spil fra Ma'muns side, og ikke fordi han havde så stor en kærlighed til Imam Reza alayhi salam. Men han gjorde det i hvert fald for at vinde nogle hjerter, så bedrager han, lavede de her forskellige, udførte de her, brugte de her forskellige strategier for at skulle komme frem til et politisk formål. Men i hvert fald, Ma'mun han ville gøre det her, og efterfølgende så havde han rigtig, rigtig mange fjender i Baghdad på daværende tidspunkt, fordi han havde slået Amin ihjel, som var fra Baghdad. Så mange af de mennesker, der havde et problem med Ma'mun, de var fra Baghdad af. De havde et problem med ham, og det de sagde omkring Ma'mun, de sagde, at du har gjort Harun al-Rashids største fjende til din stedfortræder. Hvem er det? Imam Reza alayhi salam.
Du har gjort Harun al-Rashids største fjende, hvilket var Imam Reza a.s. til din stedfortræder. Det er det, Mamun han har gjort. Mamun, hans mor var iraner, hans far var for Bani al-Abbas. Så derfor så Harun al-Rashids familie, de kunne ikke lide Mamun. De var ikke så glade for ham, netop fordi han var halv-halv. Hvorimod Amin, han var for Bagdad, han var araber osv., så derfor elskede de ham højere. Men efter han slog ham ihjel, så rigtig mange af hans følger, de blev ved med at demonstrere, blev ved med at gøre oprør i Bagdad imod Mamun. Mamun, han ville gerne løse det her problem. Han tænkte, hvad skal jeg gøre for at skulle løse det? Imam Reza a.s., grundet den store kærlighed, han havde, ikke til Mamun, men til den islamiske umma, så var han så oprigtig, at han gav ham et korrekt råd. Han sagde til ham, hvorfor er det, du sidder her i Khorasan? Han sagde, hvorfor er det, du er i det her område? Tag enten til Bagdad eller til Medina, hvor der er, du kan sætte en stopper for de her forskellige oprør, de her demonstrationer, der er. Imam Reza a.s., prøv at se, hvor smukt det her er faktisk. At Imam Reza a.s. grundet den islamiske umma og det islamiske miljø, så er han da klar til at skulle give råd til den selv samme person, som kommer til at slå ham ihjel efterfølgende. Et oprigtigt råd. Hvorfor? Fordi der er et større formål ud over sin egen personlige interesse. Mohammed, det som Imam Reza a.s. han fortæller ham, han siger til ham, tager til Bagdad. Det de gør, de tager forbi, de tager først til Khorasan, og så derfor så vil Mamun, han vil tage til Bagdad, og så få løst de her problemer, der er i Bagdad, fordi de konstant startede et oprør i Bagdad. Så hvad gjorde Mamun? Den samme person, som gav ham det her råd, det vil sige Imam Reza a.s., han fik så forurenet en tanke lige pludselig, så sagde han, hey, hvis det er, jeg bare gør det af med Imam Reza a.s., så kan jeg tage til Bagdad efterfølgende og så sige til dem, jamen jeres problem, det var Imam Reza, her fint, jeg har ordnet det. Så stopper oprøren, så lad mig gøre det her, udføre det her politiske spil. Så hvad sker der så efterfølgende? Imam Reza a.s., det der sker, de kommer til Khorasan, så prøver de det første mordforsøg. Mamun, han sætter to lejemordere hen, for at skulle slå Imam Reza a.s. ihjel. Så det de gør, de finder en, der står i bøn om natten, de tror, det er Imam Reza a.s. De skærer ham i små stykker. I det de skærer ham i små stykker, så går de tilbage til Mamun, og så siger til Mamun, vi har slået ham ihjel. Vi har slået ham ihjel. Mamun dagen efter, så laver han det her lille show her, hvor han løber ud, og så råber og skriger, og siger, jamen, Imam Reza a.s., eller Ali ibn Musa, han er blevet slået ihjel, Ali ibn Musa, han er blevet slået ihjel, som værende en sørgende person, som om han ikke vidste, kendt til det eller noget som helst. Så går han ud og laver det her nummer. I det han siger det her, råber og skriger højt, og folk tænker, hvad sker der, hvorfor det her kaos, så ser de, Imam Reza a.s., han kommer gående. Så folk tænker, hey, hvad sker der her? Hvad sker der her, hvorfor er det, han råber? Subhanallah, læg mærke til det, hvordan Allah subhanahu wa ta'ala, han afslører folk på den her måde. Med andre ord, han gav sig selv til kende, sit sande ansigt til kende, fordi folk fandt ud af, at det rent faktisk er ham, han har der planlagt nogle ting. Hvordan vidste han, at Imam Reza a.s. var slået ihjel, og så kommer han gående lige efterfølgende, som den eneste person. Mohammed, så Mamun, han tænker, okay, fint, jeg bliver nødt til selv at tage mig af det her. Jeg kan se, at jeg kan ikke få folk til at skulle tage sig af arbejdet, lad mig selv udføre jobbet. Så hvad gør han? De tager nogle vindruer, så I kender hans historien, de tager nogle vindruer og forgifter de her vindruer. Så henter de Imam Reza a.s., så siger de til ham, bismillah, du skal spise dem her. Tag nogle vindruer. I det, de siger til Imam Reza a.s., du skal tage fra de her vindruer, Imam Reza a.s., han siger, nej, jeg gider ikke. Så siger de, så trækker de soldater, lejesoldaterne, der var rundt omkring Imam Reza a.s., de trækker alle sammen sværet. Så trækker de sværet, så kigger de på Imam Reza a.s., så siger de til ham, enten så spiser du de her vindruer, eller så, ja, så gør vi det af med dig. Imam Reza a.s., han tager to stykker vindruer, spiser dem, og så bevæger han sig ud. Så Mamun, han siger, hvor skal du hen? Han siger, der hvor du har sendt mig. Der hvor du sender mig hen. Han vidste godt, der var gift i det her. Men hvorfor er det præcis, at Imam Reza a.s., han er klar til at skulle spise gift? Og det er også et spørgsmål, som vi kan stille os selv. Hvorfor er han klar til at skulle spise gift? Hvorfor var det, han ikke bare døde ved sværet og tog kampen op i de her mennesker for eksempel? Du snakker omkring modighed, sheikhene. Hvorfor var det, han ikke bare tog kampen op eller blive shahid eller blive martyr ved sværet så, i stedet for at skulle acceptere at spise gift? Ved du hvorfor? Og vi har det også i beretninger, at hvis det var, at vores imamer, de tillod sig selv, og de spiste den her gift, så var det med et formål alene. Fordi hvis det var, at de blev slået ihjel ved sværet, så ville ordet, det ville sprede sig ret hurtigt. Det ville sprede sig ret hurtigt. Det ville ikke bare være en stille død, hvor de går bort. Og så ville de mennesker, som rent faktisk påstår at skulle følge dem, de ville være nødsaget til at skulle tage hævn jo. De få shia, der var, og så ville der blive slået ned på dem mere blodudgydelse. Så for at beskytte deres egne følgere, så accepterede de at skulle spise den her gift, bare for at sørge for, at deres egne følgere, de ikke blev skadet, eller de ikke blev afsløret, de ikke blev forfulgt i samfundet. Prøv at se, hvor smukt det rent faktisk er. Og det er det, når jeg siger politisk leder, Imam Reza a.s., han er politisk, og han blander sig i politik, og en af de lektioner, vi kan lære fra ham, er at skulle snakke sandt,
uanset hvad det må koste, så kan vi også tage ved lære fra Imam Reza alayhi salam, at en sand politisk leder, en sand islamisk politisk leder, hvad er det? Det er en leder, som er klar til at selv at skulle spise gift for ikke at kaste sin egen følge under bussen. I stedet for, at vi ser nu om dagen, desværre mange ledere rundt omkring i verden, de er klar til at kaste alle andre under bussen ud over deres egen personlige interesser og værtslige interesser. Imam Reza alayhi salam, han spiste den her gift for at beskytte sin shia, for at beskytte sin følger. For at vi også skulle høre det efterfølgende. Så står en kærlighed har jeg til min følger. Så højt respekterer jeg min shia. Så hvad er det, vi kan lære fra Imam Reza alayhi salam? Hvad er det, jeg har sagt? For at konkludere, bare lave en komme i en konklusion. Imam Reza alayhi salam, ja, det er rigtigt, han er kendt som værende den barmhjertige imam. Og han er også barmhjertig. Og det er fuldstændig korrekt, at han er medfølende. Men vi skal ikke bare tage en hændelse, en lektion fra Imam Reza alayhi salams liv, som vi har fra en eller anden beretning, der, jeg ved ikke, en eller anden bog, som der nu eksisterer. Og så tage det som værende den eneste lektion fra Imam Reza alayhi salams liv. Imam Reza alayhi salam har selv vist os via den her handling, som han udførte. Og det vi skal genkende Imam Reza alayhi salam ved, det er hans modighed. Modighed til at skulle sige sandheden. Med andre ord, skal vi tage en lektion til os i dag fra Imam Reza alayhi salams liv. Med andre ord, uanset hvor udbredt en holdning er i samfundet, hvor accepteret den er i samfundet, hvis det er modstrid med sandheden, så snak imod den. Skal vi tage hensyn, hvis det er Imam Reza alayhi salam hensyn? Det er rigtigt, i nogle situationer, du bliver nødt til at tage hensyn. Hvis der er for eksempel din muslimske bror eller søster ser lidt sjov ud, lad os sige det til dem direkte, du ved. Fornærm dem på den måde. Der skal man tage hensyn. Det er ikke det, der menes. Men når du kommer til at skulle tage hensyn til, fordi der er rigtig mange, det er udbredt holdning, hvis det er imod sandheden, og det er for bardel, nej, hvem har sagt, du skal tage hensyn til de her mennesker? Vær klar og tydelig i din tale. Og du skal ikke frygte noget som helst. Det må redde dig, som han gjorde det klart. Hvis de fælder et hår på mit hoved, så er jeg ikke jeres imam. Det er mentaliteten, der burde være. De kan ikke gøre noget som helst, og de vil heller ikke gøre noget som helst. Så det er den vigtigste lektion, vi kan lære fra Imam Reza alayhi salams liv. Og det er hver eneste gang, vi kommer i tanke om Imam Reza. Hver gang vi tager til ziyarah hos Imam Reza alayhi salam, så skal det være den egenskab, vi genkender med. Modighed til altid at skulle sige sandheden. Når vi tager ind og laver ziyarah, så sig det for, at jeg opnår en smule modighed til, at jeg kan sige sandheden. Selv hvis det skulle være strid mod de forskellige holdninger, der er i samfundet. Og det skulle være en udbredt holdning i samfundet, der strider mod den her sandhed. Og ikke bare, at jeg skal lære at bede til tiden. Jo, det er en smuk ting. Men det er ikke noget, som er specifikt forbeholdt hvem? Imam Reza alayhi salam. Sådan er Muhammad, wa ali Muhammad.